Min computer kan godt klare det. Er den nok godt? Det er mange gange computer. Det er Det er simpelthen for højt. Ja, lys. Ja, nu tror jeg, at du redder de der igen. Ja, og det er kameraet. Så skete der noget. Hvad er ideen med at komme sæbe i? Så skulle der komme sæbebobler. Du må se, den er fyldt med sæbebobler nu. Og så kunne det faktisk flyde over. Og man kunne også lave en boble, så den vil blive stor. Hvis man kunne trække det over med et stykke stof eller sådan noget. Ja, det var det billede. Jeg skal prøve, hvordan det er. Sådan der. Ja, der kommet til opvaskeanlæg. Ja. Ej, nu kommer det. Men jeg synes, lyset, det klarer sig rimelig godt. Det er også ordentligt. Det er ikke strid. Men det var jeg også blevet Og det er derfor.